Sparring. Det skal man gøre der for stykke. Ja, vi skal se det samtidig. Ja, spil. Kan du vise det? Ja, det kan jeg. Jeg filmer det. Så vi på et eller andet på en hjemmeside, så skal det her på. Ja, men det handler om, at Niklas skal spise en lime på under 10 minutter. En halv lime her skal han spise på under 10 minutter, og det ser ud som om man klarer den. Det ser ud som om man klarer den for $200. Ikke også, Niklas? $200. Yes, sir. Yes, sir. Og det så faktisk ikke så slemt ud, som vi havde regnet med. High five. Det er jo Niklas. Det er næsten for nemt. Jeg er aldrig blevet fornærmet. Den er spist. Den er ikke helt færdig nu. Den er ikke helt færdig nu. Han ser ikke tilfreds ud nu til gengæld. Så det er dårligt. Vi skal lige se i munden her, når han er færdig. Den sidste udstemt. Det er godt, så han er gråt i munden. Det er så pornofilmen der. I swallowed. Jeg vil lige sige, lige nu